Jeg vil i denne video løse opgaven, der lyder på følgende. Op et rektangel oplyses det, at omkredsen er 376 cm, og at det firedobbelte af den ene sidelængde minus den anden sidelængde er lig minus 1. Hvor lange er rektanglets sider? Jeg bruger i denne opgave substitutionsmetoden. Jeg har i opgavebeskrivelsen fået at vide, at et rektangel har en omkreds ved 376 cm, og derfor må ligningen for denne se ud som den øverste ligning, altså 2x plus 2y er lig med 376. Derefter ved vi, at det firedobbelte af den ene sidelængde minus den anden sidelængde er lig med minus 1. Derfor må ligningen for denne del af opgaven se ud som den nederste ligning i diaset, altså 4x minus y er lig med minus 1. Først isoleres x i den nederste ligning. 2x plus 2y er lig med 376 bliver til 2x er lig med 376 minus 2y, som bliver til x er lig med 376 minus 3y divideret med 2. X er lig med 188 minus y. Nu kan x'et i den øverste ligning erstattes med dette udtryk for x. 4x minus y er lig med minus 1, som bliver til 4 gange 188 minus y er lig med minus 1, som bliver til 752 minus 4y minus y er lig med minus 1, som bliver til 5y er lig med 752 minus 1, som bliver til minus 5 er lig med minus 753, som bliver til minus 753 divideret med minus 5, som får en y-værdi til 150,6. Herefter kan x findes ved at indsætte den fundne værdi af udtrykket for x. X er lig med 188 minus y, som bliver til 188 minus 50,6, som var den fundne y-værdi, som bliver til, at x er 37,4. Vi har ud fra vores beregninger fundet ud af, at et rektangels sider er forholdsvis 150,6 cm lange og 37,4 cm lange.